Sådan, mand. Fedt. Shiny. Gold. Og okay. Et trænerkort bagved. Sådan. Det var 2-1. Hej alle sammen, velkommen til. Velkommen til den her video her. Og i dag så åbner vi den her bad boy her. Silver Tempest. Jeg kan udtale det rigtigt. Og er det ikke skide godt til det her? Come on. Der. Godt. Sådan der. Og ja, væk med det der. Sådan der. 36 stykker. Jeg er ikke så god til at få åbnet den der. Nu. Ja, det kan jeg altså ikke noget i. Sådan der. Så der er 36 stykker. Og vi tager bare den ene side først. Og så næste video, så tager vi så den anden side. Og vi starter med første pack. Og så håber der er et eller andet godt i. Sådan der. Og fat i kortene en gang. Så for godt fast. Sådan der. Og der. Første er en Indeed. Jeg kan ikke alle de der navne der. Der er en... Jeg kender ikke alle de der energikort. Alle de gamle Dragonair her, der, og så en kodekort der. Okay, der var et navn, jeg kan huske. Jeg er fandme ikke god til alle de der Pokémon-navn. Der er fandme også 1025 Pokémoner. Kraftigt mange navne, man skal huske. Udtale rigtigt og sådan noget. Så jeg bladrer bare sådan lidt hurtigt igennem, fordi jeg kan ikke huske det hele alligevel. Prøv med næste pakke her. Klink. Stunfish. Morpeko. Der var en der shine der. Og så en energikort. Nej, det var ikke de helt store. Vi er ikke lige heldige i de første pakker her. Jeg håber, at det bliver bedre med den her pakke her. En Lugia pakke. Okay. Beltworm. Hypno. Den kan jeg huske. Energikort. Men jeg er ikke særlig heldig på de første her. Raichu. Der så håber vi har noget bedre. Jeg vil lade klippe de her pakker op i stedet for at forsøge at rive det op. Jeg magter ikke lige stå på alle kortene. Godt, kom nu et eller andet godt. Dratini. Kikort, nej, der er ikke noget godt. Lige kodekortet. Nå. Så jeg ved ikke engang, hvad for nogle slags kort man kan få i de pakker, der den her sæt her. Men jeg har ikke tjekket op på noget som helst. Jeg har bare fået et godt tilbud til at købe de her pakker her. Så jeg aner ingenting. Jeg kan heller ikke korttræk eller noget som helst, så jeg tager bare fra en ende af. Sådan, mand. Fedt. Shiny. Gold. Og okay. Et trænerkort bagved. Sådan. Det var 2-1. Og ja. Så er det energikort.
kodekort til sidst her. Okay, lad os håbe, vi kan få endnu en god pakke. Det er fandme godt, det var 2 gode kort i en pakke. Sådan der. Ja, jeg begyndte at samle på... der er det her. Fuldart-kort. Sådan. Er der noget bagved? Se. Nej. Så et V-Star-kort. Og så er det et energikort. Nå. Men jeg begynder at samle på alle Pokémonerne. Jeg mangler 300 kort og 300 Pokémoner. Så har jeg fået alle 1025. Det er sgu svært. Men ja. Jeg mangler nogle enkelte af de der, de første 150, 51 hedder det. Se. Nej, der er ikke noget der. Og så mangler jeg de andre generationer. Så kodekort der. Det laver nok også en video med på et eller andet tidspunkt. Hvor det... Hvor jeg viser det frem. Jeg skal lige vise min samling frem også. Jeg har en lille Pokémon-samling. Ikke særlig betydelig, men en lille. Kom nu, et eller andet godt. Vulpix, Bounty. Og så et V-kort der. Ja, det er da okay. Energikort. Ninetales. Og så kodekort. Det ville være vildt, at vi fik 2 gode Pokémon-kort i en pakke. Det var fedt, at man kunne få det en gang til. Så heldigt tror jeg kan blive. Kom nu. Sådan. Waff. Tror jeg, hvis jeg udtaler det rigtigt. Jeg tror ikke, det gør. Det skulle være meget fedt med den fulde art der. Og Crobat. Energikort. Ja. Så kodekort der. Godt. Solosis. Eller sådan noget der. Jeg udtaler dem 100% forkert. Subat. Elgyland. Ikke nogen gode kort overhovedet. Hypno. Kodekort. Ah. Vi se her. Ja. Hvad Fletch Shilling, eller hvad? Ja. Stunfish. Jeg kan ikke alle de der. Den Jinx. Den kunne jeg. Ja. Så er kodekort. Det har været en fin start indtil videre. Jeg ser med det der dobbelt kortpakke det. Jeg fokuserer lidt sådan der. Beltrum. Ja, jeg forsøger. Anikai. Tror jeg ikke udtalt. Nej, der er ikke ingenting i den pakke der. Godt.
Sådan der. Jeg vil gerne huske at like og subscribe og følge kanalen. Ja, følge kanalen og subscribe det samme. Skriv en kommentar og så videre. Og hver onsdag og søndag kl. 10 kommer en ny video ud. Søndag er fysiske videoer ligesom det her. Og onsdag er sådan gameplay videoer. Så min fysiske video, det er lige for tiden meget sådan noget med Pokémon åbning, altså Pokémon Park åbninger. Så der er sådan noget med nogle biler og så videre. Må se. Kom nu. Men nej, okay, der er ikke noget godt der. Så kodekort der. Men der kommer der kommer faktisk 2 car shows på et tidspunkt. Jeg ved ikke lige helt, hvad fremtiden siger med, hvad jeg skal lave. Jeg prøver at se, om jeg kommer til forskellige arrangementer, hedder det. Og så prøve at optage det sådan. Alakazam. Den er faktisk mega fed, den her. Ja, okay. Det var godt kort. Men der er nogle forskellige arrangementer rundt omkring i Danmark, som jeg godt kunne tænke mig at møde op til. Der er nogle, der først sker senere på året, og så var der en her. Ja, når I ser videoen, så var det i går. Jeg skulle være til Nordic Card Show, men den var sgu udsolgt. Sådan. Unknown V. Men jeg vil prøve at se, om jeg kan komme med til København-turen, hvis alt går, som det skal. Sådan der. Men det er så part 1 af videoen her. Jeg deler boksen op i 2. Så næste del må jeg så se på søndag. Altså søndag næste uge. Klokken 10. Der er heller ikke noget i den her pakke her. V-startkort der. Og kodekort der. Så skal jeg fat i sidste pakke her. Så må vi håbe, at vi kan slutte af med et pissegodt kort. Kom nu. Klink. Nej. Jo, sådan. VMAX kort. Okay. Fik en god afslutning. Tak for at I så med alle sammen. Og ses i den næste video. Hej.